Vandpolo er vi ikke så forventet med her på Munkbo Lokal TV. Men søndag den 13. marts var der så vandpolostævne i svømmehallen, hvor forskellige klubber har sat hinanden stævne. Der blev kæmpet bragt mellem holdene, hvor vi her viser to perioder mellem Munkebo og Aarhus studenterne. Det er Munkebo med de hvide hætter på hovedet.
Thank you.
Thank you.
Vi har bund. Nej, vi har bund. Skulle du få lyst til at prøve denne spændende og krævende holdsport, så henvend dig til klubben.